Ronnys grønne skæg så ud, som om det var et stykke drivtøm, men det passede udmærket til, at jeg blev så mange. Ronnys var, som så mange maltesiske barer, nærmest et upretentiøst hos indkæbevæsen. Elos kom tilbage, netop som jeg var en meter fra døren. Her, sagde han, tag et af billederne med. Han rakte mig en af kopierne af Helles pasbillede, og jeg stak den i lommen og gik ind. Der var ingen vinduer hos Ronny, bare et firkantet stenlokale. Der var heller ingen kunder eller gæster hos Ronny. Kun en skaldet, tyk mand med en avis bag disken. Jeg gættede mig til, at den skaldede, tykke mand måtte være Ronny. En hoplif og en fernet branca. Nu skal jeg være der, sagde han med en mine, som var han overbebyrdet af at servere for en halv sne selskaber, der uafladeligt krævede ind. Eller som om han havde meget travlt.